Programmet præsenteres af Oddset. Glenn, det viser sig, at vi har trukket FC København i pokalen. Hvad er din første reaktion på det? Jamen, det var den sværest mulige og tænkelige lodtrækning. Selvfølgelig skal jeg hive tre positive ting frem. Så er det, at vi ikke er favoritter. At vi og jeg aldrig nogensinde har tabt til FCK på udebane i en pokalkvartfinale. Og at vi ikke, hvis vi kommer til finalen, skal møde FCK, og de dermed for andet år i streg har hjemmebane. Pokalen er stadigvæk vigtig i AGF, og selvom vi har fået den her lodtrækning, så går vi selvfølgelig efter at give alle vores fans og vores sponsorer og alle omkring AGF en oplevelse, som gerne skulle være lige en tand bedre end sidste sæson. Hvad tror du af de ting, som nu mødte vi med pokalen, og også mødte den senest her i efteråret? Hvor tror du, vi kan gå ind på dem? Jamen, vi skal præstere og overpræstere, både kollektivt og individuelt. Vi spiller mod FCK som på hjemmebane. Skulle der have været lidt mere positiv i den lodtrækning her, så skulle vi have trukket hjemmebanen selvfølgelig. Men sådan skulle det ikke være, så det handler om en kollektiv pragtpræstation. Og så håbe på, at FCK på dagen ikke spiller op til deres topniveau. Efter kampen på søndag, der venter der et slutspil. Hvilke ting er det, vi skal arbejde frem mod, for at vi står bedst muligt klar til den kamp? Vi skal fra nu af og hele vejen frem til sommerferien arbejde videre med jeg synes, det er stærke kollektive udtryk, som spillerne de arbejder efter. Det kan godt være, at vi har en masse udfordringer og skader, og aldrig kan stille det samme hold to gange, og relationerne lider under det. Men det fællesskab, vi viser, den moral, vi viser, den ændringsparathed, vi viser, jamen det må være med det for øje, at vi nu går ind til næste fase af Danmarks turnering, efter vi har spillet med OB på søndag.